Åh, bums. Og vi kender Axel. Du bankede lige på numsen. Er det glat? Gør Mathilde. Det er meget sjovt. Synes du lige, det er meget sjovt? Det er meget. Tilde, hun synes, det er meget sjovt. Det er helt sikkert. Axel? Ja, jeg har fundet den der. Åh ja, du har fået fat i den der stykke is. Kast! Åh. Husk du at tage noget papir med? Ja. Ja, det er langt. Ja. Det er bare dårligt. Det er svært at få op, Axel. Med lufferne på. Ja. Er vi ikke med? Ja. Man kunne bare se, at Axel var fuldstændig stået og kaste lange blikke efter isen. Jamen det er også fedt. Nå Axel, lad os gå ned og fodre ænderne, ikke også? Nå, der er brød i den der. Ja. Den ligger på flyverdragten, det der is her. Hvad? Der er et stykke is, der lander ned på en flyverdragt i den ting. Mor, har du ikke noget til den? Nej, det har jeg ikke. Jeg løber med den. Der er ikke lås igen. Jo, så skal vi have nøglerne hjemme. Øjeblik. Så jeg byder lidt til mine handsker med, så ligger nogen der ikke kan finde. Har du ikke taget nogle handsker med, mor? Det blæser bare lige hjem. De plejer altid at være gode, men det skal ikke så meget. Axel? Axel skal? Axel? Ja, eller også til Tilde og Pose, så skal jeg gå op på den kasket. Er det svært med det is, Axel? Så går du op på min kasket og henter et tørklæde også. Et hasseklæde til noget? Eller et tørklæde til noget? Ja. Jeg kan finde. Du kan bare hive det. Snoren hænger ud i min lomme. Du kan bare hive den op. Hjælp mig så. Jeg skal komme og hjælpe dig, Axel.